Du fliegst schon die Insel von Flora, Alter. Du fliegst schon die Insel von Flora, Alter. What's the time? 16. Wait. What's the time? 16. 16. Okay, go. Thank you.
Komm, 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 komm! Digga, sorry, sorry! Okay. Lâche, lâche. C'est bon? Ah, il y a aussi un peu de pour moi. Ok. Er den god? Det er den ikke, for han har kørt kort. Du fik kortstint, eller hvad? Ja. Du må da få kortstint. Hvad siger dig? Ja. Han er god nok. Den er fin. Puh, her. Jamen, jeg må ikke få lov til at køre, åbenbart. De vil ud sammen med jer. Hvad? De vil ud sammen med jer. Ja, okay. Men det er måske også en meget god plan. Jeg var lige ved at fange Rasmus, mand, men så kørte han ind. Det er voldsomt irriterende. Ja, jeg har benzin på hele røven, mand. Helvede laver de, mand? De splasher den til. Jeg kørte ind sådan siddende uden at sidde på sædet. Så var jeg lige ved, jeg kunne ikke bremse, jeg havde kun speederen på. Ja, det havde jeg også jo, ja. Fordi jeg sad på kanten. Ja. Jeg var lige ved at køre ind i dig, mand. Møllers kart god, fordi han har da kørt... Nej, han kom ud samtidig med mig. Har jeg kørt fuldstændig, eller hvad? Tror jeg kørt ud for mig? Ja, jeg har kørt sammen med Rasmus et langt stykke. Ja, okay, så har jeg kørt fuldstændig. Ja. Så er Møllers kart nok god. Ooh.